Mit navn er Christina Tvede Madsen. Jeg er ergoterapeut og har lige afsluttet min Ph.D. fra Dansk Gigthospital og Center for Viden om Gigt. Formålet med min Ph.D. det var at udvikle og afprøve et arbejdsrettet tilbud til mennesker med inflammatorisk gigt, og det er ledegigt, rygsøjlegigt og psoriasis gigt. Der er rigtig mange mennesker med gigt, der oplever udfordringer på arbejdsmarkedet. De oplever ofte nedsat arbejdsevne, øget sygefravær, og de er i øget risiko for at miste deres arbejde. Så derfor er det her studie rigtig vigtigt. Vi udførte 3 studier. Det første studie det var interviews med patienterne, hvor vi spurgte ind til, hvilke udfordringer de møder på arbejdet, og hvad de ønskede sig af et arbejdsrettet tilbud. Og der var et overordnet tema i interviewene, der viste, at de fleste havde store udfordringer med at balancere deres energi i hverdagslivet, altså få energi til alle dele af hverdagslivet, inklusive deres arbejde. Af et arbejdsrettet tilbud, der ønskede de sig en tovholder. De kunne godt tænke sig en, der holdt dem i hånden undervejs i forløbet og hjalp dem med at navigere i de forskellige kommunale systemer for eksempel. De ønskede sig også et gruppeforløb, hvor de kunne få lov til at møde andre, som stod i lignende situation som dem selv. De ønskede sig også anerkendelse fra arbejdsgiver, kollegaer, familie, og så generelt havde de brug for fleksibilitet på alle tænkelige måder i deres arbejde. Det andet studie var udviklingen af tilbuddet, som vi valgte at kalde for Work On. Vi inddragede mange forskellige interessenter, for eksempel patienterne selvfølgelig. Vi havde patientforskningspartnere med under hele studiet, medarbejdere fra både hospital, men også fra de kommunale jobcentre, og forskere både fra Dansk Gigthospital, men også internationalt. Udviklingsprocessen bestod i at udvikle en manual med interventionen beskrevet i, og den manual den blev læst igennem flere gange af de interessenter, som var involveret i udviklingsprocessen. Da manualen var færdig, og tilbuddet var finjusteret, så afprøvede vi det på Dansk Gigthospital. Vi inkluderede 19 patienter, som var igennem forløbet, som var et 6 måneders forløb. Det indeholdt en koordinerende ergoterapeut, 3 gruppeforløb og muligheden for individuelle konsultationer hos f.eks. en socialrådgiver, fysioterapeut og sygeplejerske. Resultaterne viste, at tilbuddet var gennemførbart. Det var tilfredsstillende for både patienter, men også for personale. Men det krævede nogle små justeringer, for at vi kan føre det videre i et lodtrækningsforsøg. Generelt så vi en lille tendens til forbedret livskvalitet, men også oplevelsen af smerte blev mindre, og deltagerne blev også en smule mere fysisk aktive.